Lyden af sommer, den kender vi alle sammen. Det er altså bare noget ved vandplads. Sprøjt, lyd fra vand. Men det er heller ingen hemmelighed, at når det er februar, så er der også noget andet vand, og det er altså lidt koldt, der har med at gøre. Ja, bare lækker at komme ind i en kahyt med 20 grader. Prøv at komme med. Chano Marlin er alene i Skandinavien i forskellige modeller, solgt i flere hundrede eksemplarer. Og man forstår faktisk godt, hvorfor.